Inden vi går i gang med videoen, vil jeg meget gerne lige hurtigt undskylde for den dårlige lydkvalitet, der er lige i starten, altså der, hvor vi selv er byggeholdet. Det er fordi, jeg bruger som sagt, eller som sagt, det ved jeg ikke, men altså, jeg bruger min nye mikrofon, jeg har købt, og der er sådan nogle indstillinger, jeg ikke har fået sat ordentligt, og jeg lige skal have styr på osv. Så jeg må meget gerne lige undskylde, at kvaliteten er lidt ringe, end hvad den mere ringe, end den plejer at være, men jeg får styr på det på et eller andet tidspunkt, så ja, men ja, nyd videoen. Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 3 af min serie, hvad hedder det, ugens hjerteskud hedder den, ja, jeg har klart det, jeg har klart det nu faktisk, jeg lavede den ikke sidste uge, det var med second in form, Gylfi Sigurdsson, altså, ja, jeg tænkte bare, ja, vi går bare videre til den her uges team of the week, så springer vi bare den over, for den fik jeg ikke lavet, sådan at det, så ja, det vi skal bruge, det er, Inform Jovicic, han har altså nogle rimelig solide stats, 82 pace, 89 dribling, 79 aflevering, 78 hovedstød, og så har han altså også 85 shooting, som er det højeste på det her team of the week. Så ja, og 80 hans skills, 80 hans bagfod, det er jo bare... Så ja, som altid går vi ud under tre pakker, og det vi får, hvis vi kan vælge én spiller i pakkerne, som vi kan bruge, på vores hold. Så ja, lad os gå i første pakke her. Ja, får vi Madsager. Fuck. Ja, den vi har, sætter vi godt ind på holdet. Nu ser jeg, om det er lige meget. Den vi har, som vi lige ved, vi kan vælge imellem. Ja. Og ja, vi springer bare videre til næste pakke. Anden pakke her med Falcao foran. Vi skipper den her gang her, og vi får Hyv. Det var så lige to total lort, eller ikke lort, men langsomme CB's, man kunne få fra BPL, der fra Tyskland. Så ja, jeg regner ikke med, at vi kommer til at bruge Hyv, så... Altså... Men så smækker bare hånden ind på holdet her, og så har vi også... Og mig er sgu ikke med, at vi kommer til at bruge, så ja, næste bakke. Og her får vi. Whoop, whoop, yes! Mike Gonzalez, yes! Han tror faktisk, vi tager, og jeg har ham på hold, ja. Har ham låst faktisk, Hvad er det? Ja, det er det nye kort, det her, og så det andet her, det er jo, ja. Kiksal. Yes! Så tror jeg, at vi bruger ham, hvis man kan gøre mig på venstre midt med det samme. Og så skal vi bare bygge et hold, så yes! Let's go! Så vi skal altså finde en formation, vi kan bruge. Jeg tænker, vi kan tage sådan en her. Der skal bare være en, hvor Mike Gonzalez selvfølgelig har nemt for at få nogle links. Så man kunne også tage... jeg tror, at vi tager den her. Ja, det gør vi sgu. Vi snupper den her. Og så lad os bare komme i gang med holdet! Bum! Første spiller ind på holdet her. Esteban Paredes, 10 ult til season. Som vi smækker op på angriberpladsen. Han står godt nok til at være COM, men det var han billigst, og så tænker jeg, ja, vi kan selv bare lige lave ham om. Til angriber selvfølgelig, jeg har positionskort, der tæt det, så yes. Så vi videre have en CDM nu, og jeg ved lige, hvad det skal være. Her har vi ham, drenge. Arturo Vidal. Som vi smækker ned på en CDM til at linke op med både Gonzalez og Paredes. Boom, lad os lige tjekke holdet for at se, hvad vi har derinde nu. Og så lad os se, hvad vi kan gøre for resten af holdet. Således ser det ud, drenge og piger, tøse piger. Jeg ved ikke, om jeg har nogle piger, der ser med. Det tror jeg ikke, men ellers ser jeg sådan her så holdt ud, og vi skal... jeg har en perfekt idé til en CDM i hvert fald, for så tror jeg, vi har centerbakken også, jeg kan tage. Og jeg tror, de fleste har rent ud, hvem centerbakken skal være selvfølgelig. Men jeg har også en genial CDM, så lad os gå ud og finde ham. Her har jeg en dreng og piger. Jeg er Tom Racer, vi smænger ned på CDR, om det er med kraftcenter på, men han har i hvert fald, altså vi har Vidal til at tage det, der kommer nogenlunde læg og sukkerbolden og så videre. Og så har vi teoretisk sådan set bare stop alt, der kommer. Simple as that. Så ja, det var sådan set det, og så skal vi ud og have centerbakken nu, som er... Det er andre, det var, det er Chiellini. Her har vi en dreng. Jeg havde ham så allerede på holdet. Okay.
Her er han, drenge. CB Arturo Vidal. Ah, han er ikke CB. Kilini. Og så skal vi bare have en venstreback der, og det er selvfølgelig ikke et så svært valg, hvem vi skal have der, så lad os gå ud og finde det med det samme. Her har vi en drenge, Patricia Evra, eller Patrice Evra, på venstrebacken der, og så han får fuld kemi i Mølkjellini, og så er den allerede på plads. Så ja, lad os lige få sat resten af holdet ind, vi mangler en højre midt i hvert fald fra Premier League. Vi mangler en højre midt fra Premier League, så lad os gå ud og finde en. Selvfølgelig for Swedens skyld, så skal vi have Rizos Navas på højre midten, og så har vi også sådan set Yaya Touré og ham selv, Rizos Navas og Jovetis på fuld kæmpe, så det var mest ideen i det faktisk, og yes. Så har vi egentlig det på plads, så har vi sådan set kun en målmand, en CV og en højreback, så vi kunne det. Yes, jeg har en idé. Her har vi ham. Thibaut Courtois på målmanden, selvfølgelig spiller godt nok ikke i Atletico Madrid mere, spiller for Chelsea, men jeg har en idé til en god centerback nu i hvert fald, så han køber vi med det samme. Her er han, drenge. Team of the Season, Godin. Jeg havde regnet med at tage sådan en som, hvad hedder han nu, Miranda selvfølgelig, men jeg vil prøve noget nyt. Meningen er simpelthen at prøve så mange nye spillere som muligt, og han passer perfekt den Team of the Season, Godin. Jeg har mig ikke prøvet før. Så det bliver spændende at se, hvordan han går. Vi har selvfølgelig ham med Anker. Ja. Yeah. Og så som højre bak har vi... Da. Roen fra en time sidsten. Med en rotor på selvfølgelig. Yes. Så vi smækker den på højre bak der, og så er holdet færdigt faktisk. Så yes. Lad os se endelig resultatet. Her er det sgu. Vi skal selvfølgelig lige have spillerne på deres normale plads, og hurtigt, så det gør vi lige med sammen. Så er jeg holdt klar sådan her, drenge. Vidal. Jeg mangler faktisk lige én positionskort til ham. Jeg havde givet det ene, jeg havde til Yaya Touré, men altså, det er fint nok. Hul for 100 kemi anyway, så yes, men altså, skud. Det ser faktisk rimelig godt ud. Efter min egen mening personligt, så... Det er bare perfekt. Vi skal sådan set bare spille en kamp med hold. Og yes. Let's go. Yes. Så er der sgu blevet fundet en modstander, drenge. Og ja, lad os bare se hans hånd. Så jeg laver den her uden facecam, nok på værket. Simpelthen bare... BPL, yay! Nå, men simpelthen fordi, at altså, ja, jeg kunne ikke se nogen grund til, at jeg tog facecam på, når jeg optager sådan her. Så ja, jeg har bare valgt til det af. Det er også lidt nemmere for mig. Så ja, men let's go i hvert fald. Åh, Vidal, udkanten. Gonzalez. Laver lidt skills der. Indover, Jovetic. Åh, 1-0, the man himself, Stefan Jovetic. Klasse det der. Rundt frem, for fuck's sake. Du kan takle bolden også. Lille sweat. Åh, hvor er det fucking til grin, det der jo. Så laver han sikkert den der wow. Ja, det er meget flot. Det er meget flot. Det beviser bare, hvad man skal til for at vinde i UT i dag. Men super godt forsvarsspiller vores team i sidste runde frem. Det er dejligt at se jo. Det er almindeligt lækkert også her. Jeg er faktisk. Jovicic. Paredes. Han kan jo ikke sparke ud fra. Okay! Nå, blev det rettet af. Hvor er det vigtigt, mand. Sådan der, Paredes. Klasse langt skud helt ud fra det. Det var så op, at det var totalt planlagt, det der lille mand. Sådan der. Halvlejen 2-1. Stille og roligt. Vi har styr på ham og det hele, mand. Det er så klasse. Og det der, det er bare... Ja, okay. There we go. Dem stats, though. Yes. Men sådan skal det. Så det skal det også være. Jo. Men ja. Nej! Nej! Det var synd. Oh, fuck off. Sådan der, Navas. Paredes! Hvem scorede? Nå, det var sgu Paredes. Så var det Jovetic, der brændte. What the fuck? Var det Jovetic, der brændte den så? Ja, det må det have været. Jeg er sikker bare sikker på, at der stod, det var Paredes, der havde den. Ja, okay, Paredes med kassen. Sådan der. Okay, hvad fanden laver tjek der?
Jeg klarer ikke. 3-1. Stille og roligt, stille og roligt. Ej. Hvad fanden var det der? Det var fandme et klamt mål, det der. Nå, okay, bare skyde den væk. Ej, det var sgu da irriterende, det der. Okay, selvfølgelig fint nok spiller ham, det der, men hvad fanden sker der lige for Ture? Jeg tror, han bliver fældet af sine egne spillere. Det var irriterende. Det var vigtigt, det der. Godt lavet rundt frem. Nu var den i hvert fald solid. Lavede godt nok lige en fejl til at starte med i kampen til 1-1 målet. Men ellers har han sgu stået godt. Nede i det forsvar der resten af kampen. Ja, det er Jovicic, så banker han bare selvfølgelig bare ind. 4-2, så er det her Jovicic. To kasser fra vores to angriber. Man kan ikke klage. Man kan ikke klage. Nej, jo, han får den sgu igen. Hvad var vi der? Hvem fuck var det der? Navas, yes! Jamen okay så. Navas, mine damer og herrer. Og Paredes med assist. Yes! For det der, det giver super meget mening jo. Men sådan er FIFA 14. Totalt bullshit. Det giver super meget mening. Åh! Dum. Ja, tak, drenge. Nå, kampen slutter der allerede, drenge. Super duper. 5-2 til os. Jovicic, Paredes, Jovicic. Og Jesus Navas. 5-2 sejr. Og det var bare klasse at se, at vores to spillere foran gør det godt. Mark Gonzalez lavede det også et assist. Yes, det er også klasse at se, at han kan. Det var ham, vi fik i pakken, som vi skulle bruge. Men det giver simpelthen ikke nogen mening, at de begge to scorer to kasser. Det kan jeg godt se. Men Paredes laver også to assist, men det er Jovicic, der får kampen spiller. Det skal jeg ikke kunne gøre mig klog på, men i hvert fald perfekt første kamp. Jeg havde fuldstændig styr på ham endda. Men yes, det var det for den her video her, drenge. Så tusind tak, fordi I så med alle sammen. Husk at smide et like, hvis I kunne lide videoen. Og yes, så er der gerne at sige, at det igen, ja, tusind tak, fordi I så med alle sammen. Det har jeg som set sagt. Men ja, smid et like, hvis I smider videoen. Subscribe, hvis I ses mere. Og igen, tusind tak, fordi I så med alle sammen. Og vi kan lige se holdet til sidst igen. Klasse hold selvfølgelig. Men ja, vi ses.